Hej Mark. Hallo så. Kom ind på, eller du kan jo tage noget kaffe eller et eller andet. Vi sidder lige herinde. Okay, jamen tak. Men det er jo det, altså man skal virkelig passe på med det der lort, ikke, når man er på det der. Jeg synes, at du oplever det hver gang, du er på en forestilling, så er der nogen, der falder ned og slår sig. Det ved jeg jo ikke. Jeg hører. Går der skubber for det? Ja, nej, det gør jeg ikke. Hvor er du? Ja, jeg ved ikke, om vi kender hinanden. Ja, vi kender lidt til hinanden. Ja, jeg har set dig. Ja, du må da se mig et eller andet. Ja. Hvad Du laver ret meget, så det... Jeg så dig inde på Folketeateret sidst. Ja, det er rigtigt. I Apple Moon. Så du det? Ja. Ja, det er skide godt. Det er dejligt at høre. Mikkel har lavet meget reklame. Jeg ved ikke, det er muligt, I kender Vi har ikke lavet noget sammen, vel? Eller det kan jeg ikke huske i hvert fald. Har jeg haft tid til at kigge på teksten? Ja, altså jeg fik den jo først lige i går, så det er sådan lige... Nå ja, okay, men den er jo ikke så lang. Jeg ved ikke, om jeg lige kunne få dig til at udfylde sådan en her med dine personlige oplysninger. Nå, okay, jeg tror jeg udfyldte sådan en sidste gang, jeg var her. Har du været her før? Ja, jeg var her sidste gang med den der monolog og Thomas Vintergaards. Det må jeg sgu da også til kaffe på. Nå, var det det? Det var den samme. Var det ikke det? Var du til casting på det? Ja. Nå, det kan jeg slet ikke huske. Men hvad siger I til det? Hvad siger I til scenen? Hvad synes jeg? Ej, jeg synes, den er rigtig fed. Den er rigtig fed scene. Ja. Jeg synes, der er noget liv i her. Der er ligesom noget på spil på den her scene. Det er det. Det er det virkelig. Ja. Det er det. Mm. Så det må du også. Det er god dramatik, ikke? Ja. Ja, hvem er det, der har skrevet? Det er instruktøren selv. Nå, okay. Ja. Meget godt, altså. Ja. Det må man sige. Ja, man får lyst til at læse det hele, ikke? Ja. Jeg ved ikke, om I er... Har I lyst til at springe ud i det? Yes, jeg er klar. Okay. Yes, okay. Jeg tror godt, vi lige vil have I præsenteres en gang. Okay. Ja. Skal vi sige så dig, ja, først? Bare sige dit navn og... Jeg kan også vise mig dine hænder. Det er nok med mobilen. Ja. Er du klar? Ja, jeg skal lige... Det er godt. Værsgo. Jeg hedder Jan, og jeg er 37 år gammel, og jeg er skuespiller. Fornemt. Lige ret brystet lidt op. Og værsgo. Hej, jeg hedder Mikkel Rosenberg, jeg er 38 år og er uddannet skuespiller fra Statens Teaterskole. Tak for det. Altså, jeg tænker på... For det første vil jeg gerne have dig derovre, Mikkel. Okay. Og hvis du måske kunne tage den der jakke væk. Nej, det var ikke godt. Det var dumt, det der. Hold op. Det var sgu ikke så godt. Det er jeg sgu ked af. Jeg finder lige noget at tørre med. Ja. Kæft, det kan være meget sådan et bære. Ja. Det er ikke så godt, hvis du kommer til at lugte af sådan noget kaffe der. Nej. Ja, men jeg tror, det er nok. Og så lige at fjerne den her flæk, Signe. Ja, det er lige. Ej, nu sidder jeg over i det der. Skal jeg rykke til dig? Men jeg har forstået, hvad setupet er. Det er de her to mænd, som har haft en kærlighedsrelation i 10 år i hvert fald, hvor de har kendt hinanden. Men i skjult, i smug. Den her fyr har været i skabet. Han er gift, børn. Og nu har han endelig taget det skridt og kunne gå for sin kone. Ikke? Så det er faktisk nu kan I endelig få hinanden efter alle disse år. Ikke? Okay. Altså der er en masse forløsning af længsel og kærlighed og vrede og en masse følelser. Altså også det, det skal spilles på. Det skal spilles på følelserne. Okay. Og der er en lyst selvfølgelig, ikke? Ja. Og en passion. Hvis I kunne komme frem til den der passion på en eller anden måde, altså til sidst, hvor hvad skal man sige, der er via et kys eller noget i den stil. Altså du har gået en optagelse? Ja. Er I klar på det? Ja. Du kan ikke teksten? Jo, jeg næsten. Det er lidt svært, hvis du sidder med hovedet til. Okay, Mikkel, er du klar? Ja. Så vil jeg også sige værsgo. Kan jeg lige få et øjeblik, bare lige hvor inden vi... Selvfølgelig. Lige går ind. Ja. Jeg siger bare værsgo, Ja. og så kører kameraet, og så tager du bare den tid, du har brug for at komme i gang. Ikke? Okay. Og kameraet kører, værsgo. Endelig. Det er alt for længe siden, at vi har... Det er måske lige... Det er lidt for hurtigt at gå på og sådan noget. Nå, okay, undskyld. Du skal lige lytte. Du skal lige nå at lytte ind til din makker. Okay, så du giver tegn, eller? Ja, det ved jeg sgu ikke. Det er ikke med at give tegn, for vi skal give Ja, dig tegn. det er bare Lige mærke efter, hvad fanden der sker i sammen. Så det er tegn. Jeg vil give tegn i det her.
det er ikke tegnet at fortælle det her. Ej, for fanden. Det handler jo om at være i kontakt med hinanden. Okay, sorry. Okay. Det er et dårligt forslag. Okay, det er godt. Og kameraet kører, værsgo. Hvad spiller du egentlig? Nå, men, Altså, jeg synes, nu gik der meget. Nå, men jeg var i tvivl om det der var, om det var i rollen, eller om det ikke var i rollen. Var det i rollen? Ja, altså, jeg bruger det, der kommer. Jeg så det absolut som karakteren. Det er jeg ked af. Jeg troede skulle bare... Okay. Sorry. Du har brug for et lidt stærkere afsæt, Mikkel, for at ramme Jan. Du er nødt til at ramme hans energi, ikke? Okay. Måske kan jeg hjælpe dig fra starten af at lave en maske. En maskefornemmelse. Du sætter dig ind. Du virker som om du ikke har noget at sætte af på. Og det gør, at det bliver lidt fladt det hele. Okay. Så prøv at lave en maskefornemmelse, og du har noget med dit ansigt. Det folder lidt. Der er mange folder på en anden måde. Okay. Så det er også noget med, at hvis du sidder helt slap, så kan det falde lidt sammen på en eller anden måde. Så prøv at lave den her spændthed i ansigtet fra starten af. Ja, fordi når jeg kigger helt igennem, du filmer meget gråt på en eller anden måde. Jeg ved ikke, hvad det er, men det er som om det er sådan lidt fladt lyset, den måde, det rammer dit ansigt på. Måske hjælper det dig at komme lidt op og stå. Ja. Så jeg siger bare, værsgo, og så tager du også bare den tid, du har brug for at komme ned i de følelser her. Ikke? Ja. Det er vrede, og det er længsel hovedsageligt. Okay. Det er det, du skal gå i. Der er vrede og længsel. Tænk det. Okay. Og din maskuline maske, sådan set. Den du skal sætte på. Okay, værsgo. Nå, endelig. Det er alt for længe siden, at... Du skal ikke sige mere. Nej, du har ret. Bare sidde her og sidde. Ja. Jeg har holdt øje med dig. Har du? Jeg har lyst. Ja, så. Og jeg kan... Skide godt. Ja, det er rigtig godt. Ja, det er skide godt. Du har virkelig fået fat på den der maskulinitet også. Jeg vil prøve også at vise, at der er noget på spil der, ikke? At det er virkelig Præcis. Jamen, det kan jeg godt. Det er skide godt. stadigvæk på krogen. Ja, præcis. Ja. Mikkel, Jeg tager noget kaffe. Undskyld, jeg skal bare lige... jeg ved ikke om det kan hjælpe dig. Altså, tænk. Det er en rigtig mand, det her. Han er en rigtig mand. Okay, ja. Og selvom de er bøsser, så han er jo ikke en fæsende mand. Nå, okay, Han er jo en maskulin mand, og han er Okay. begge to mænd. Det her, ikke? Ja. Jeg ved ikke, om du kan lave en form på en eller anden måde, en kropslig form måske, som du kan bruge. Det der med den der maskefornemmelse, den er vigtig at lave et anslag med. Ja. Og hvor du måske kan lægge din stemme lidt dybere. Okay. Kan du prøve det? Ja. Må jeg høre engang? Sådan her, nu skal du høre, jeg har tænkt mig, at det kunne være dejligt, hvis vi bare var os to. Det er meget godt. Kan du gøre det lidt endnu dybere? Jeg var sgu i tvivl, om du nogensinde ville forlade det. Jamen, det er det samme med mig. Kan du gøre det dybere? Ja, endelig. Det er for længe siden. Sådan er det. Og den du har der. Ja. Det går du godt på. Altså, jeg ved sgu ikke, hvad jeg skal sige der. Jo, ikke kom med det. Ja, men altså, det er ligesom, om jeg savner noget modspil på en måde. Det er ligesom, om jeg kan ikke... Altså, jeg kan ikke gøre det der. Altså, jeg kan ikke komme ind i den der fornemmelse, hvis Mikkel ikke ligesom giver mig noget i starten også, på en eller anden måde. Jeg skal ligesom give noget mere, synes jeg. Det er klart, altså det er klart, at det er nødvendigt. Det er nødvendigt, at du giver Jan modstand. Det er nødvendigt, at du giver en fuld skrald i det hele taget i det her. Og det er nødvendigt, at du ikke er for vag i din på en eller anden måde. Det bliver sådan en kropslighed. Men det er også derfor, jeg prøver at hjælpe dig med det her med at lave en maskefornemmelse fra starten. Og også nu, hvis du lægger stemmen dybere, så tror jeg, du vil få meget hjælp fra det faktisk. Okay. Skal vi ikke prøve en version, hvor du gør det? Værsgo. Nå, endelig. Det er også alt for længe siden.
Jeg elsker dig for helvede. Tag imod det med humor. Du er smuk. Du er det hele. Du er altid. Jeg bliver helt rørstrømsk. Har du virkelig tænkt dig at forlade hende? Jeg har prøvet så mange gange, mand, og jeg føler mig så pisset svag, mand. Det er dig, mand. Ring med, jeg skrider fra hende. Det her, det bliver livet. Det bliver så skønt bare at være os to. Jeg har så meget lyst til at være. Ja! Ja, det skal du. Tak. Tak for det. Okay. Ja. Ja, men det er godt. Det er skide godt. Ja. Jeg tænker på, kan du lige blive lige 10 minutter ekstra? Ja, Så kan vi lige prøve nogle ting. Jamen, selvfølgelig. Men jeg er glad. Det er jeg helt sikkert. Det er godt. Det er jeg helt sikkert. Det er godt. Det er godt. Yes, men tak. Ja, er det godt? Ja, hej. Skal du ikke have lidt taske med? Nå ja. Ja, lidt forvirret. Det er godt. Ja.